Vores forsøgsformål er at bestemme forskellige toner, vokaler og et fløjts frekvens, og i det hele taget stemmens forskellige frekvenser. Vores hypotese i forhold til vores forsøg er, at jo højere eller jo lysere Miriam synger, desto højere bliver frekvensen. I forhold til vores forsøg er det så relevant at benytte ligningen Fn lig med 12. roden af 2 ophævet i n gange F0. Og det, når n er lig med 12, hvilket er oktaven af grundtonen, vil så give 2, og det vil sige, at frekvensen af oktaven af grundtonen er dobbelt så høj som grundtonens frekvens. Ligningen for frekvensen er også enormt vigtig, og ligningen for frekvensen kan bestemmes som hastighed divideret med bølgelængde er lig med frekvensen. Grunden til, at det er vigtigt, det er fordi, at når frekvensen stiger, så ved vi, at enten så bliver bølgelængden mindre, eller så bliver hastigheden hurtigere. Og begge ting får luften til at svinge hurtigere. Det, der sker på et spektrum, er, at den måler frekvensen af tonen, og der måles rent faktisk også de oktaver højere, som kan ses på spektrummet, fordi at det er der i tonen, og det er det, der giver tonen sin specielle klang. Hver tone har en klang. Ja. Det er også vigtigt at forstå, at der er forskel på de forskellige vokaler i forhold til, hvad måleren opfanger af frekvens. For eksempel vokaler som I, som ligger meget klart på spektret, mens runde vokaler som O eller U ligger mere bredt ud på spektret, hvor der er flere frekvenser, der er opfanget. Og det kan man også ret tydeligt høre på vokalerne. Vokalen Ø kan altså ses på dette spektra. Dette er eksemplet på spektret fra min lyseste tone, og den lyse tone, den er utrolig svær at fange, fordi at man næsten skriger, så det skifter lidt mellem tonerne. Og de 2 andre takker end den øverste er altså frekvenserne for en hel oktav og 2 oktaver. Den dybeste var nemmere at finde, og derfor skulle jeg ikke anstrenge så meget for at finde tonen, og derfor er den altså også meget smallere end den lyseste. Vi prøvede også at måle et fløjt, som Miriam fløjtede, og det var overraskende nok cirka en halv gang større end den højeste tone, som hun kunne synge eller råbe. Det her er altså målingen på spektret fra mit fløjt. Det allerbedste for at optage toner, det er jo at ramme den helt præcise tone lige med det samme, når du optager på spektret. Men det er utrolig svært, eftersom det er en stemme, man synger med, og det er ikke altid lige nemt at finde de rigtige toner. Derudover så kan der være baggrundsstøj og andet larm, som kan forhindre spektret i at vise helt præcise toner. Vi mener dog ikke, at særlig mange af fejlkilderne har haft særlig stor betydning. Det er mest måske, at Miriam har haft lidt svært ved at ramme de eksakte toner, og er kommet meget godt rundt omkring de forskellige toner, der ligger ved siden af. Og derfor er det eneste, vi har taget som reel fejlkilde. Men det er svært at sige, om det påvirker frekvensen til at blive højere eller lavere, eftersom det er svært at sige, hvor meget kommer rundt. I forhold til vores hypotese havde vi altså ret. Jo højere tonen bliver, jo højere bliver frekvensen. Så har vi også undersøgt C'et og det oktaverede C i forhold til hinanden, og bekræftet, at det oktaverede C har en dobbelt så høj frekvens som grundtonen C.